nogle helt skøre idéer om, at så skal man lige synge en dansktop-tang midt i det hele, eller noget i den stil der, ikke? Så det er ikke bare en koncert, det er også et show. Intet morgenbord uden en ny dag på Diablo. Og det er Humleridderne, der snart kommer til Sydfyn. Det skal handle om, jeg har fået besøg i studiet af medarrangør til koncerten. Det er Ulla Kjens. Godmorgen og velkommen til. Jo, tak. Og nogen vil jo nok, når jeg siger navnet Ulla Kjens, ikke bare tænke på koncertarrangør, men tænk på, boede du på et tidspunkt under pulten på Chess? Det var lige ved, i hvert fald. Du var en af dem, der i de glade 90'er var med til på den, i den grad at sætte Svendborg på landkortet som en festby. Ja, og det startede faktisk allerede sidst i 80'erne, omkring 87 eller noget af den stil der, ikke? Iron, John havde jo også flere andre diskoteker, som jeg også var blandet ind i, både i Forborg og Bones og i Kataminden for den sags skyld. Ja. Men Chess var det vigtigste på den måde, at hverdagen en tirsdag, onsdag, torsdag, for det meste, var det, jeg spillede. Og så havde jeg Long Island om lørdagen, eller et eller andet job andre steder, Odense, eller Perlen, Hasmark. Og Long Island, det lyder så eksklusivt, altså det var på Langeland, ikke? Ja, altså det hed Long Island, det er Ørsted Pavillonen i dag, ikke? Når nogen lytter med her, tænker jeg, altså, I havde åbent tirsdag, onsdag, hvordan kunne man det? Det var jo en anden tid. Ja, der var folk nok til det. Tirsdag var sådan hygge med popquiz og sådan nogle ting, jo, ikke? Og onsdag, det var jo den vilde aften, det kom helt fra Odense i busser og fra landbrugsskolen ned i Korant, og samtidig var der 600-800 mennesker igennem i løbet af sådan en aften der, ikke? Og torsdag var der tit live musik, så der spillede med musikken, der passede til det, jo, ikke? Og det var faktisk cirka på den tid, nemlig tilbage i 1987, at man, jeg har lyst til at kalde det for Danmarks Bronx, ligesom New York har deres sted, hvor rigtig mange rappere er blevet udklikket. Så har man i Danmark Amager og især området omkring Tårnby. Og det var tilbage i 1987, at Humleridderne blev dannet. Ja, det var det. Og ud af en stolt tradition, Rockers by Choice kommer jo fra samme område, og en tradition, hvor man måske ikke havde så mange midler at gøre med, men til gengæld havde masser af gode idéer. Humleridderne, de kommer den 8. marts og spiller i Frederiksgade, det på Eventfabrikken. De fleste kan jo godt huske Malerhjerne, men hvad er det egentlig for et orkester? Jamen altså, fest og farver, vil jeg sige. Altså, og det er derfor, det er stadigvæk er sjovt at arbejde med dem, ikke? Fordi der er så meget gang i dem på scenen, og de har altid nogle sjove indslag, forsangeren, hvis vi skal kalde det sådan. Daniel har altid nogle helt skøre idéer om, at så skal man lige synge en dansktop-tang midt i det hele, eller noget i den stil der, ikke? Så det er ikke bare en koncert, det er også et show. Var der noget med, at en af dem faktisk var, eller flere af dem var malere oprindeligt også? Ja, den ene af dem arbejder faktisk stadigvæk ude i Københavns Lufthavn. Ah, hvor sjovt. Og maler forskellige flydele og andre ting derude. Det er den 8. marts, der er mulighed for at opleve Humleridderne, og i øvrigt også et support act, det fortæller vi mere om lige om lidt. Og så kan du høre, hvordan du kan komme med til festen. Det bliver sådan en, hvor alle dem, der var med på rap før tiden kommer, tror jeg. Hele Sydfyns Radio. Her til morgen har jeg besøg i studiet af Ulla Kjens, der er medarrangør af koncerten med Humleridderne. Det er den 8. marts i Frederiksgade på Eventfabrikken. Jeg tænker, i Frederiksgade, hvor mange gange igennem tiden tror du, Malerhjerne blev spillet der? Sådan? Den har nok ikke fået for lidt dernede i hvert fald. Det gælder jo generelt på diskotekerne. Det er midt i 90'erne, da albumet, det blev jo, ja, det kom jo ud og var et af de største albums det år der, jo, ikke? Så det var jo, kan man sige, sådan en meget dansk take på rap, hvor det tidligere havde været sådan, at man skulle være sej, og man dissede hinanden og sådan noget. Så var det også sådan, et af de første gange, vi stiftede bekendtskab med det, man vel kan kalde sådan lidt sarkastisk comedy rap, hvor man er cool og man er sej, men man tager også lidt gas på det hele. Det gjorde de. Og det gør de stadigvæk i dag, ikke? Altså, teksterne lægger op til det. Og jeg synes jo, det er dejligt befriende, at der forskellige versioner af de der ting, det er jo, ikke? Ja. Jeg skulle til at sige, der er nok noget album, hvis man går det igennem med MeToo-brillerne på, som vil føles lidt anderledes. Der er også et besøg af Klør 5 og Broder. Ja, det er lidt sjovt, fordi det er nogen, jeg har arbejdet en lille smule med de senere år. Det er nogle godsøjne, lidt ældre fyre, forældre, de er børn og så videre, men de er til old school. Ja. De har lavet rigtig meget før under Jyder, der flyder. Nu er der så de to af dem, der sådan ligesom fortsætter. De fyrer den bare af også, ikke? Og vi har fornøjelsen at have dem som support både i København og andre steder. Vi er faktisk, Humleridderne, de bliver booket til Aalborg, det nye spillested op i Aalborg. Og der skal de også være support.
Og så er det noget med, at du har lovet at afsløre en hemmelighed her til morgen om humleridderne lige om lidt. Så til alle fans af humledrengene, så er det altså bare med lidt med. Lige om lidt afslører vi en hemmelighed. Og så fortæller jeg også, hvordan du kan komme med til festen. Det er den 8. marts i Frederiksgade på Eventfabrikken. Det her er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Her til morgen handler det om humleridderne, der vender tilbage til Sydfyn. Det er den 8. marts. Det er i Frederiksgade på Eventfabrikken. Det der tidligere jo hed Den Blå Gård. Ulrik Hintz, du er medarrangør, og du har lovet her til morgen at breake en nyhed for alle os humleridderfans. Og, må jeg sige det selv? Ja, det bliver fedt. Det er sådan, at den 20. april bliver der mulighed for alle aficionados at få et humleridderne minde for livet, ikke? Det må man sige. Det må man sige. Det er i forbindelse med en medieevent i København, at de udsender en dobbelt vinyl. Det gør de. Ja? Det er, hvad skal man sige, det gamle album fra midten af 90'erne, som er lavet i en helt speciel version, og vinylen er selvfølgelig i den grønne farve. Ja, det er klart, naturligvis. Så det kan ikke være anderledes. Jeg tror godt, arrangørerne nede på Eventfabrikken kan stille ekstra højtaler op, for jeg tror, alle os, der kommer, vi kan sangene så godt, så vi vil rappe meget højt med. Så hvis man også skal kunne høre drengene, så skal der altså skrues lidt op. Det er den 8. marts, at der er mulighed for at komme med til koncerten, og der er altså mulighed for at få billetter lige nu. Hvis du bare går ind på Eventfabrikkens Facebook-side, er der links til det hele, og du kan se, hvordan du kommer med. Og så ses vi den 8. marts. Ulrik, jeg ved godt, du er jo i musikken og sådan noget, for dig må det også blive stort at se et band, som du har haft så meget med at gøre, altså få sådan en revival igen. Ja, altså det er fantastisk, og så er det med de der revivals, de sådan går op og ned i bølger jo, ikke? Altså nogle år er der mange koncerter, andre år så er der ikke så mange, og der har de jo, drengene, de har jo almindeligt arbejde ved siden af, så de siger jo også bare, vi rykker, når vi rykker, og så rykker vi rigtig meget. Og det er den 8. marts, de rykker. Tak for det, Ulrik. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.